Hej, det er Sneglefar Dakkepadden. I dag skal jeg prøve de her badesnyfler. Og der er lavet mange forskellige varianter. Den her gang ser det ud, som om de har fået sådan en lilla glasur på. De ser i hvert fald sådan der ud. Lad os tage smag og så videre og se. Ja, typisk snøffelsmag. Der er ikke noget tilføjet i glasuren. Det var der jo ellers i den der med påskesnøfler, hvor det var citron i, og der var glasuren også tykkere. Så det var i hvert fald anderledes i forhold til. Men de har jo lavet mange forskellige VM og EM. Der bliver de hvide og røde striber på. Og så er der jo Halloween, hvor jeg tror, det er orange striber, de får henover. Og der findes jo mange forskellige. Og der er jo den med jul og så videre. Med kanel og så videre i det. Der er mange varianter, der kommer sikkert også nogle flere i fremtiden, tænker jeg. Og jeg synes jo, at snøfler generelt smager godt, og jeg synes, det er sjovt at prøve nogle nye varianter. Så den var meget klassisk, vil jeg sige. Det var bare farven, der var skiftet den her gang. Men snøfler var altid dejligt at spise, så sådan er det jo. Men husk at abonnere på min kanal, hvis I kan lide, hvad jeg laver. Og kom gerne med forslag til produkter, jeg kan prøve, så kan jeg jo se, om det kan lade sig gøre. Indtil vi ses igen, I må have det godt.